Velkommen til Versus. Versus er et nyt program på DR1, hvor du har chancen for at vinde et rejsegavekort på 10.000 kroner. Du skal bare logge ind med Facebook eller oprette et DR Spil-login, og så sidde klar til at spille med hver fredag kl. 20. Deltagere og seere, I har 15 sekunder til at stemme fra nu. Det var det rigtige svar. Hver gang du svarer rigtigt, får du et lod i lodtrækningen. Jo flere rigtige svar, desto større chance for at vinde. Så enkelt er det. Klik her og gør dig klar til at spille. Held og lykke.